Det gider ikke at grine mere. Kysse? Hvad skal vi kysse? Det er lige før du griner, ikke? Det er lige før du griner. Det er lige før du griner. Blev helt våd her. Ja, du blev helt våd. Ja, du blev helt våd. Yay. Jeg gider ikke at grine mere, vel? Du gider ikke at grine mere? Wow. Nej. Hvad siger du? Hvad siger du? Jo, igen. Du gider ikke, eller hvad? Skal vi grine noget mere? Grig så. 1, 2, 3, grig. Hvad? Så. Går du fast til fars kæde der? Går du fast til fars kæde? Ja, det gør du. Ja, det gør du. Ja. Du er der fast til fars kæde. Ja, det gør vi. Det gør vi nemlig. Nu er det sjovt. Det er sjovt. Barn, han får Hold lige i øjet, du. Lige i øjet med det store. Stor gøn der lige ind i øjet. Ej, stor gøn der. Gøn der, det er noget andet. Det er nu noget andet. Jeg tror altså, det er din hage, når du rammer hans brystkasse. Nej, der kilder der på hagen, eller på brystkassen. Jamen, det kan jeg jo ikke. Jeg gider ikke på den anden side, vel? Det gider ikke på den anden side, vel? Jo.